Her er årsagen til stress, angst og depression. Hvis dit nervesystem bliver udsat for noget stress, det kan være, at du tager lidt for meget overarbejde ind, som du egentlig ikke har energi til. Det kan være, at du har nogle relationer i dit liv, som ikke er sunde for dig. Eller det kan være, at du har nogle uforløste traumer. Så ligger det alt sammen som uforløst stress i dit nervesystem. Hvis ikke dit nervesystem ved, hvordan det skal tømme det her stress ud af kroppen, så på et eller andet tidspunkt bliver kroppen fuld. Og det er det, der gør, at vi bliver nemt presset. Hvis den her tilstand får lov til at stå på over lang tid, så er det, at vi kan få stressbelastningsreaktioner, angst og depression. Igennem kropsterapi kan du lære dit nervesystem, hvordan det slipper alt det her stress i systemet, så der er mere kapacitet til at håndtere hverdagens pres og livets pres generelt. Hvis du gerne vil høre mere om kropsterapi, kan du booke en gratis og uforpligtende forsamtale med mig over telefon. Ved at udfylde formularet nedenfor, så har vi en snak på 10-20 minutter, hvor jeg lige kan fortælle dig om, hvad det handler om. Og du kan mærke efter, om det er noget, du synes, der lyder spændende. Jeg glæder mig til at møde dig.